I denne her video, der vil jeg vise, hvordan du samler masker op i aflukningskanten, og hvordan du samler masker op herovre i sidens kant. Det er nemlig forskelligt, om du er i den ene kant eller i den anden kant. Og i opslagskanten, der er det på præcis samme måde som heroppe i aflukningskanten. Når du samler op i aflukningskanten, så samler du masker op maske for maske. Og når man går ind og kigger på sit strik her, så kan man se, at masken den ligger her. Det er den, det her lille V. Og det skal altså ikke pege den anden vej og være sådan en pil, men det skal være et V, der hvor du ender samlet op. For når man så lige hiver rigtig godt ud her, finder I her, så kan du se, at så går lykken hele vejen rundt her. Og det er det, der er masken. Så vi går altså ind her og strikker ind i en maske. Henter garnet med igennem. Det næste hul, der er her, lige her, det er ikke en maske. Vi skal ind her for at komme ind i en maske. Sådan der. Og vi gør det igen her. Der er en maske. Og her. Og se, jeg lægger bare garnet rundt om pinden. Og trækker garnet med igennem. Nogle gange så kan det være lidt svært, og så hopper den af, ligesom den gjorde nu. Så gør man det bare en gang til. Så jeg går ind i min maske og trækker med igennem. Og det er vigtigt, at man får maskerne helt op på pinden, ellers så vil de ligge ude på spidsen, og så vil de ikke passe til den pindetykkelse, man arbejder på. Jeg er på nogle ret tynde pinde lige nu, men alligevel ude i spidsen, så er de jo pind 1, hvor de op på selve pinden faktisk er pind 2,5. Sådan der. Og sådan fortsætter man altså bare maske for maske for maske hele vejen hen. Når du så kommer her ud på siden og skal samle op i kanten, så en tommelfingerregel hedder at samle 3 masker op og så springe den fjerde over. Så jeg har strikket ind her i en maske, og så strikker jeg ind under den næste maske. Og den næste maske, den har jeg her. Sådan der. Og så springer jeg en hel maske over. Den har vi liggende her. Så går jeg ned her i den næste. Strikker ind. Shup. Strikker ind i den næste her igen. Og der ligger også lige en maske her. Sådan der. Og så skal jeg springe en hel maske over. Den ligger her. Så går jeg ned her i den næste. Og jeg har jo altså ingen kantmasker på det her strikker her. Jeg har strikket ret på retsiden hen over alle masker, og ret på vrangsiden, eller vrang på vrangsiden hen over alle masker. Så ingen løs af eller noget som helst. Sådan er, og I kan faktisk se her på pinden, at den hedder 3, 3, 3, 3. Og så er der sådan et lille hul. Jo tyndere garn du strikker i, jo finere bliver det her. Hvis du strikker i gigatyk garn, så bliver det her hul her en lille smule at se. Så nu skal vi have sprunget en maske over igen. Så jeg går ind her. Og I kan se, fordi jeg strækker ud her, jeg bruger venstre hånd, tommel og langefinger til ligesom at strække ud i mit strik, så er det faktisk let nok at se, hvor det er, jeg skal stikke ind. Springer vi en maske over og strikker ind i den næste. Sådan der. Og sådan fortsætter du bare hen over hele sidestykket. Nu er vi nede i opslagskanten og skal samle op. Og hvor det før var i aflukningskanten, og vi skulle have fat i selve masken i strikkeretningen. Så nu her, når vi ser det omvendt, så er det jo naturligvis den, der er den lille pil, der peger opad, vi skal have fat i. Og igen gælder det samme. Det er maske for maske for maske. Der. Og der. Her kunne du også have brugt et midlertidigt opslag
og så travle opslagskanten op og sætte maskerne på. Og hvis du følger det lille i her, så linker jeg lige til et hæklet midlertidigt opslag. Det er som sagt sådan, du strikker masker op på en kant rundt.